Hej alle sammen, velkommen til den her video. Velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er et stykke tid siden, jeg har lavet noget. Sidste gang beskrev jeg, hvorfor jeg var stoppet med dailyvlog. Og det kan I eventuelt hoppe tilbage og se. I kan trykke heroppe i højre hjørne, hedder det vist. Nu skal jeg lige forestille mig, hvor I sidder og ser på venstre hjørne måske. Der kommer vel sådan en lille knap, der kommer ud, og så foreslår den, at I kan se den video. Men i hvert fald, så sidder jeg lige pt. På mit kontor. I dag der vil jeg vise jer, hvad fanden jeg laver herinde. Vise jer lidt rundt på stedet. Nu er det ikke så stort, det er små 20 kvadratmeter stedet. Så det kan I nok regne ud, at det er ikke det vildeste. Sådan her ser det ud, lige når jeg går ind ad døren. Jeg plejer som regel lige at låse mig ind og komme ind af hoveddøren. Og så faktisk sætte mig i den her stol. For ligesom at lige at skimte og tænke over, hvad fanden skal der laves i dag herhenne på kontoret. Så starter jeg med at brygge mig en kop kaffe. Nu har jeg godt nok snydt lidt. Så den er klar. Den fik jeg lige, som sagt. Altså, jeg trykker bare på knappen lige når jeg kommer ind nærmest. Fordi så er dagen i gang med noget kaffe. Fordi det ved I jo nok godt, at jeg er tosset med. Når jeg så kommer ind på kontoret, så tænker jeg over, hvilke ting jeg skal lave. Fordi at måske ved nogen af jer, hvis I har fulgt med min daily vlogs, at kontoret, det er det sted, hvor jeg har mit lager. Det er det sted, hvor jeg har kontor. Det er mit fremtidige sted til studie, når jeg laver YouTube-videoer. Og så er det mit opholdssted, når jeg har nogle møder med nogle forskellige mennesker, som ligesom har en eller anden form for indflydelse i Kiwiware eller min kommende virksomhed. Jeg vil lige starte med at sætte mit setup klar herinde. Fordi at, så kan I, sådan, så ved I nogenlunde, hvordan det ser ud, når jeg sidder og arbejder. Så jeg finder lige min taske frem med min computer og min mus og mit gøjl. Det er sådan en stor satan af en task, som jeg har fået af MSI. Den er fucking nice. Den er sådan virkelig lækker. Så prøver jeg lige at pakke min computer ud her. I dagens tilfælde har jeg taget nogle bøger med, som jeg alligevel skulle have op på hylderne. Det kom jeg lige i tanke om, at jeg havde taget med, inden jeg begyndte at optage på det her kamera. Så kører det. Jeg plejer lige at tænde computeren, fordi ellers er der ikke så meget gang i den, kan man sige. Hvad fanden skal jeg så lave? Tænker I så? For det første, når jeg sidder herinde på kontoret. Jeg tror faktisk, videotitlen til den her video skal hedde På kontoret. Når jeg sidder herinde på kontoret, så blandt andet, så besvarer jeg rigtig, rigtig mange mails, fordi der er rigtig mange, der spørger ind til alle mulige ting, som er rigtig, rigtig, rigtig spændende at svare på. Jeg kan godt lide, når folk stiller mig spørgsmål. Det er bare ikke altid, at de er lige så nemme at komme til, hvis I forstår mig. Der er nogle gange nogen, der skriver sådan lidt kringlede spørgsmål, som tager lidt længere tid at svare på, end for eksempel, hej Frederik, hvor gammel er du? Så det sidder jeg bruger meget tid på at svare alle sammen derude. Og hvis at I har sendt en mail eller sendt en besked, så undskylder jeg, hvis jeg ikke har svaret på den. Men det er simpelthen fordi, jeg får så mange, og jeg prøver virkelig at komme igennem alle sammen. Så prøver jeg så vidt som overhovedet muligt at lave så mange videoer, som jeg kan. Dengang jeg dailyvloggede, sad jeg meget herinde og redigerede videoen. Så markedsfører jeg mine ting på Facebook. Nogle gange på Instagram og Twitter og så videre. Det sidder jeg også og gør herinde. Så laver jeg ellers fakturer og bestiller nye varer hjem. Pakker bestillingerne hen på pakkebordet, som I kommer til at se lige om lidt. Der er nok mange af jer, der sidder og undrer jer derude over, hvad fanden forskellen på det her sted og mit eget hjem er. Nu skal jeg høre. Hele hovedårsagen er faktisk, at jeg kan adskille mit liv lidt nemmere ved at have sådan et sted, hvor jeg kan gå ind og sidde og arbejde, og så vide, at når jeg går ud, låser døren og tager hjem, så er jeg ligesom, så er jeg ligesom fri. Forestil jer, at hvis der er nogen af jer, der har et fritidsarbejde, ligesom jeres arbejdsplads, at når I går ind i døren hen på jeres arbejde, så ved I også, at nu skal der laves noget. Nu skal der ligesom fejes, og der skal siddes ved kasse, og der skal bippes nogle varer, eller og så videre. Det er egentlig samme koncept. Man kan bare sige, at jeg har lidt mit eget derinde, kan man få noget. Ikke? Men der skal heller ikke være så meget pis nu. Nu synes jeg, I skal se rundt omkring. Jeg kunne selvfølgelig have valgt at rydde lidt mere op, men nu tænker jeg, at I får en rigtig, rigtig ærlig rundvisning på mit kontor. Det er jeg ikke bleg for at vise. Men i hvert fald, jeg svinger lige kameraet rundt, så beskriver jeg lige, når jeg kommer løbende rundt omkring. Ja.
Jeg tænker lidt, vi starter heroppe fra, eller fra den her side af. Nu ved jeg ikke en skid, hvor den her side er, men det er i hvert fald, forestil dig, at jeg sad derhen lige før, og nu tager jeg med den her vej rundt. Her der har jeg lagret mine huer og mine kasketter, og hvis man lige drejer sig lidt til venstre, så kan I se, at der er tre stole lige der. Nu kan jeg lige prøve at rykke lidt mere på tid. Der er tre stole lige der, og dem skal jeg snart have flyttet lidt med, fordi at der er tre stole der, og der er en stol der. Så det er rimelig mange stole at have. Nu kan I lige se fra gulvet og op. Jeg har sådan nogle hylder herhenne. Der står, der er madras, hvis jeg skulle blive træt, og lige pludselig gerne vil slappe lidt af, så kan jeg ligge på den. Ellers så kan jeg lige tage med herhen. Der er nogle flere hylder med noget forskelligt tøj. Den der stol, den er faktisk helt ny. Den har jeg lige købt, som skal fungere som en lille gæstestol på en måde. Der er lidt mere tøj. Og der står lige en hotbox der, og ser køn ud. Den vender jeg på, at min ven Jeppe, han kommer og henter. Der er noget mere tøj derhenne. Det skal lige siges, at det er fordi, der har været rigtig godt gang i den her til jul, at der ikke er så meget, der ikke er så meget mere. Jeg skal have bestilt en masse nye varer, som jeg håber, I er spændte på at se. Det er jeg selv, hvordan det kommer til at være. Jeg skal have gang i nogle flere kollektioner, sådan at der kommer noget mere tøj på hylderne. Det kan jeg nemlig rigtig, rigtig, rigtig godt lide. Det ser lidt bøvlet ud, det her, det er jeg godt klar over. Men der er toilet herinde. Faktisk også et brusebad. Men det er lidt vanskeligt at komme ind med kamera-tid lige nu. Men jeg kan faktisk i teorien gå i bad herinde, hvis det er det, jeg vil. Jeg kan lige prøve at tænde noget lys. Super rart, at man kan tisse og skide i fred, hvis det er et sted, hvis det er det, man nu har lyst til. Og så er der, det er faktisk det eneste sted, hvor jeg kan få vand. Men det er i hvert fald der. Super lækkert også at have det, hvis man lige bliver lidt vandtørstig, eller man skal have fyldt sin kaffemaskine op. Så er der gang i pakkebordet her. Så er der lidt system i det. Der er noget gavepapir her til julen. Så ligger der noget mere gavepapir. Så er der alle mine papkasser, som jeg sender ud i, hvis der er mange bestillinger. Eller meget tøj i bestillingerne. Ellers fungerer det faktisk med de her poser, som jeg har opdelt i A3 og A4 størrelse. Så er der poser, så er der diverse og bubble konvolutter. Så det er skide godt. Så er der lidt system i det her henne også, at jeg kan lynhurtigt tage, I kan se den der plastikpose, der er der henne til venstre. Der kan jeg lynhurtigt lige tage en lille slikpose. Så kan jeg lige lynhurtigt tage et visitkort og nogle klistermærker. Og så kan jeg tage det i bestillingen, og så ligesom gøre det lidt hurtigere. Der står også en masse tape der, kan I se. Så rykker vi videre her. Det er min dør, det er min hoveddør, som er beskyttet af falkalarm. Hvis I prøver på noget, så bliver det rimelig meget værst for jer selv. Der står en hotbox lige der, det var fordi jeg sad derhenne før og snakkede til jer. Ellers så er der en lang hylde her, med ikke så mange ting. Der står nogle pantflasker dernede, som jeg lige skal have indløst. Og så er der ellers en printer til almindelig papir. Så er der en labelprinter til at skyde labels ud, når jeg sender pakker. Så jeg kan frankere dem direkte fra kontoret. Så er der nogle snacks, og noget kaffe, og noget tyk gummi, og noget forskelligt chilleren noget. Der er et tøjdyr, en kiwi er maskotfugl. Bøgerne før jeg viste jer. Så er der en makulator, som jeg fik af min bror i fødselsdagsgave. Det var mit kontor. Det var ikke så skide stort, men altså, der er en masse forskellige ting at hente. Jeg synes, det er rigtig spændende. Håber også, I synes, det er spændende. Jeg kunne i hvert fald rigtig godt lide at lave den her video. Jeg håber, I nød at se med. Hvis I vil have flere videoer hen fra kontoret, så giv videoen et like. Så kan jeg ligesom vurdere jeres interesse i hele det her univers inden for disse 4, 5, 6 større vægge. Ja, jeg håber, I nød at se med. Og subscribe til min YouTube-kanal. Vi er blevet 34.000. Mega fedt. Og tusind mange gange tak for det. Det er altid spændende at runde et helt beløb. Et helt tal hedder det. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses snart igen. På gensyn. Hej hej.